Servicering til aktivering betyder, kan man sige, sådan et underligt paradoks af, at hvis man har oplevet, at jo mere man servicerer sin målgruppe eller sine børn derhjemme for den sags skyld, jo mere forkælede og utilfredse bliver de. Og det er, fordi vi har noget af det her knæk på kurven, hvor mere ikke nødvendigvis gør os glæder. Altså det, at vi vil gerne se os selv som aktive medskabere af vores eget liv. Så man skal ikke bare give folk, altså jo mere man siger, man bare sådan servicerer, jo mere utilfreds vil ens målgruppe blive. Så man skal ture at sparke til folk, man skal ture at aktivere dem. Et af de steder, hvor man kan se, bare som et eksempel på, at aktivitet det er godt, det er spil. Og spil vil der helt klart også blive mere i fremtiden, også både som undervisnings-, læringsredskaber og informationshåndteringsmekanisme. Og spil er super interessant at kigge på, fordi at der sker noget op i folks hoveder, når de spiller spil. Det vil tage selv den mest dovne teenager, kan lige pludselig opføre sig som verdensmand, fordi at han bliver sat ind i et andet univers. Der er en amerikansk kvinde, som har forsket i, hvad det er, der sker, når folk de spiller. Og hun siger, at der foregår fire ting. Det er epic meaning, social fabric, blissful productivity og urgent optimism. Så det hun siger, det er, at når man sætter sig ned og spiller, urgent optimism, ikke? Man tænker, at det bliver svært, man kan godt klare det. Social fabric, jeg klarer det ikke uden de andre. Epic meaning, altså det er så vigtigt det her, at vi nok skal klare det. Og så blissful productivity. Altså der findes jo ikke nogen arbejdsleder i verden, der ikke godt kunne tænke sig, at folk, der kom på arbejde, havde det på den måde. Ikke? Tænk, hvis man havde det sådan som journalist, at man følte blissful productivity, epic meaning, social fabric og urgent optimism, hver gang man gik på arbejde. Tænk, hvis de mennesker, der sad og kiggede på det, man lavede, havde det på den samme måde, og ikke bare sad og dovnede den af. Så spil behøver ikke at være den eneste ting, men er bare et godt eksempel på, hvordan man lige pludselig kan ændre på en virkelighedsopfattelse, så man får folk til selv at tænke og lege og opleve sig ind i et univers.